Jamen, altså, da jeg blev skatteminister, det var da den første Nyrup-regering blev dannet. Og et eller andet sted, så lå det måske en lille smule naturligt, fordi jeg jo havde arbejdet med skattepolitikken igennem ret mange år, og også i en årrække, hvor jeg havde været formand for Folketingets Skatteudvalg. Så det var ingen stor overraskelse, at Poul ringede og spurgte, om jeg ville tage den opgave. Vi blev jo både meget gode venner, og han blev en fantastisk støtte, og jeg ved godt alt turbulensen, der har været på det seneste. Men det ændrer ikke ved, at Peter var i min tid, det er det, jeg kan udtale mig om, der var han kanon god departementschef, som jeg havde et helt fantastisk godt samarbejde med. Så vi gik ganske hurtigt i gang med at planlægge, og så fremsatte vi så skattereformen med alle de andre ting, vi også fremsatte den 19. maj 93. Så når det blev den 19. maj, så var det, vi havde folkeafstemning den 18. maj, og den skulle vi have overstået, inden vi fik den store, kan vi sige, indrigspolitiske turbulens. Så det er ikke forvirret, den folkeafstemning. Altså folkeafstemningen 18. maj, var jo folkeafstemningen, der rettede op på det nej, vi fik det foregående år, altså i 92, juni 92. Altså den skattereform, vi lavede i 93, var jo meget mere en skattereform. Fordi det var et element, og et meget stort element, i den meget omfattende plan, vi lagde frem, som involverede en lang række ministerier, for at få gang i Danmark igen. Altså hvis man husker tilbage, så skal man sådan lige have billedet af, at da vi rykkede ind i ministeriet der i januar 1993, der havde vi faktisk ca. 350.000 registrerede arbejdsløse i Danmark. Vi havde underskud på statsfinanserne. Vi havde heldigvis der, faktisk som noget ret nyt, fået overskud på betalingsbalancen. Der var mange tvangsaktioner, og der var mange konkurser. Så Danmark var, det ligner lidt det, vi har nu, men faktisk rimelig meget værre. Men vi var jo en kerne, der ligesom prøvede at styre det her. Og forstanderen for den kerne, det var den daværende finansminister Mogens Lykketoft. Der er ingen tvivl om, at hovedarkitekten hele vejen igen var Mogens Lykketoft. Det var Mogens Lykketoft, der var den, hvis jeg må have lov til at sige det, den geniale, som kunne gennemskue større sammenhænge, ikke kun inden for sit eget ressort, men faktisk hele vejen rundt. Men ellers så var de centrale kolleger, der var med, det var os, der også sad i regeringens økonomiudvalg, og det var selvfølgelig Mogens Lykketoft for bordenden. Det var Marianne Jelved, som leder af det radikale parti. Det var Mimi Jakobsen, som leder af CD. Og det var Flemming Kofod Svendsen, som leder af Kristelig Folkeparti, som det hed dengang. Og det var, at jeg lovede, at jeg ville stile efter at være den nogenlunde første, der var om morgenen, og nogenlunde sidste, der gik om natten. Og det blev om natten. Altså i den her periode, der forlod jeg typisk Skatteministeriet mellem 2 og 4 om natten. Weekenderne, der var jeg lige hjemme for at vaske tøj. Jeg tog et sent fly hjem lørdag eftermiddag og vendte tilbage søndag over middag. Og mit kontor var sådan set en banegård på den måde, at døren stod åben. Når man stødte ind i et problem, så havde vi ikke råd til at stoppe det ned i alle mulige langsommelige processer. Så kom man op til mig med problemet. Jeg diskuterede med de pågældende, eller den pågældende embedsmand. Vi traf en beslutning, og så kørte vi videre. Altså, der var jo masser af pressemæssig fokus på, at alle vidste, at vi arbejdede med både skattereform og andet. Men som jeg husker det, så var det egentlig ret imponerende, at det var næsten ingenting konkret, det slap ud.
der var ikke noget, der var meget overraskende, kan man sige. Hvis der var noget, der var overraskende, så var det måske, at den borgerlige opposition var fuldstændig afvisende, fordi der var faktisk en række elementer i den skattereform, vi præsenterede, som var fuldstændig identisk med forslag, som var fremført af oppositionen og af regeringen, der tilbage, da de selv var regering. Og jeg havde selvfølgelig nogle forhandlinger med alle partierne, derunder også med Venstre og Konservative, og der var ikke noget hul igen. Vi var jo en flertalsregering på 90 mandater, og det kan jeg hilse at sige, det er ikke nødvendigvis lettere, når det er partier, der også har et ret forskelligt grundlag. Og derfor var det jo lidt interessant, hvis man ser på forløbet, også fra førstebehandlingen og fremlæggelse af skattereformen og ind til vedtagelsen, at de svære forhandlinger foregik jo ikke med andre partier. De foregik inden for regeringen. Altså, jeg tror godt, man kan tillade sig at sige, at det er den mest omfattende oprydning, hvis jeg må bruge det udtryk. Jamen, det har der sikkert været. Altså, jeg mener faktisk ikke, at der var nogen af de hovedelementer, vi lavede, der var forkerte.